Men så, hvordan har helbredet det? Jeg har fået renset mine porer. For konditionen må også være i top. Jeg sveder i hvert fald. Det er godt, jeg har 15 rammer øl stående, hva'? Mm. Og Kasper også begyndt at blive Jeg har lidt taget stakåndet backup derovre på langsiden. Ej, Jeg det begynder var... at blive lidt stakåndet, synes jeg. Det er ved at være der. Har du ondt? Jeg skal ikke have noget på den næste portion. Ja. Nej, Nej. og jeg har også lidt til hønsene. Prøv at høre her. I har hakket alt det der. Hvad så med det? Det smører jeg bare på din mad. Nej. Overhovedet ikke. Ja, slut. Det er sjovt at prøve. Ja. Det er godt, ikke? Dæk dem lige op næste gang, det der chili. Det er jo også... Vi tog de små søde. Ja. Og det er jo også min egen fejl, fordi jeg har sagt, at I kan bare tage alt, hvad jeg har. Det er ingen Halloween, uden at man bliver lidt brændt i munden. Har jeg mere skæg? Nej. Jeg føles som om det er brændt af. Hvorfor får I ikke de der... Hvor I Han sådan har bøvser? lige Nej, gjort det det. var jo ikke. Nå ja, der er, man kan godt... Men de siger også, at øl er bedre end mælk, faktisk, til chili. Fordi det er noget med boblerne i øllet, og gæret går ind og modvirker den der refleks, der brænder. Er du okay, Kasper? Ja, ja. Nå. Jeg går bare lige ud og dør. Skal du bare have et glas mælk, eller hvad? Ja. Kasper går på mælken nu, det er rimelig forståeligt. Nej, jeg har det fint. Du er på vand. Der er kun til et glas. Er der? Ja. Men jeg kan godt gå ud og hente noget is, så... Det var ikke meget mælk, der var. Nej, tag du bare den. For jeg har ikke spist op. Hvad? For jeg har ikke spist op. Kan du ikke? Nej, jeg har ikke tænkt mig at gøre det i hvert fald. Jeg kan godt hente noget is, hvis det er. 2 tamponer til næsen. Hvad så, Kasper? Var det dejligt med lidt mælk? Ja. Det var bedre end dessert, faktisk. I can breathe. Ja. Pardon. Skål. Og en anden gang, så vælger jeg også bare at sige, at Kasper ikke er den, der vælger chilier. Ja. Det kan kun være Kaspers uheld, der gør, at de så har fået fat i de stærkeste. Det var bare med at hælde så meget på det. Nå, Hvis det var sjovt. stærkt, at den bare dampede op i øjnene på os. Ja, bare det, han skar den ud. Om det var bare lige, da du kom til at sige, Katja, en af dine chili er dårlig, så var jeg bare klar over, at I havde taget dem der. Fordi vi havde netop ikke smidt den ud, fordi man kan skære det af, og fordi der var så lidt af dem, ikke? Jamen, Jeg vidste også. tak for nu. Jeg vil gerne have det ikke nede ved chilien.